til de 414 deltagere, der skal ud på 67 km. Prøv lige at gå lidt tilbage med den. Så vi følger den samme rute som 103 km. Den var altså ikke på cirka 30 km. Det er godt at sige, at det er en tidligere. Der er jo sådan en situation, der er derude. Det er også for muligt. Start. Og der er jo ikke derude. God tur! 7 km også i gang til. Kan vi lige ligge med den her hånd, så vi alle sammen får et skud energi hjemme på armen her. Små snævre stiger, skarpe sol, rødder, huller. Måske et enkelt problem. Hold da op. Hvor mange?